Green Menu Planner er et moderne køkkenredskab, der giver dig mere tid. Med Green Menu Planner kan du planlægge din menu, og med et enkelt klik bestille alle råvarerne direkte hos din leverandør. Du kan også lade dig inspirere af de mange lækre opskrifter og selv bestemme, hvor sund og økologisk din menu skal være. Nogle opskrifter er nøglehulsmærket, og andre tager udgangspunkt i årstidens råvarer, som du naturligvis kan bestille og få leveret direkte fra din leverandør. Green Menu Planner giver dig mindre administration og mere inspiration, så der bliver tid til at kredse om maden og dine kunder. Green Menu Planner. Overskud i dit køkken.